Jeg fik altid at vide i folkeskolen, at jeg aldrig ville blive til noget. Så jeg ville virkelig ønske, at jeg kunne gå op og sige til min lærer, se hvor jeg opnåede i dag. Jeg hedder Patrick, 20 år gammel, ordblind og selvstændig entreprenør. Jamen, vi skal have smurt maskinen her, så den er klar til sin næste opgave. Det er den her, vi bruger til det. Så bøsninger, de holder længere i. I min folkeskole, der var jeg meget set ned på af andre elever. Jeg gik i en specialklasse, så jeg følte mig meget tilsidesat af andre elever, som gik i normale klasser. Mine forældre ville rigtig gerne have, at jeg fik en ordblindetest, fordi de også selv godt kunne mærke, at jeg havde meget svært ved det. Både det med tal og også med bogstaver. Men min lærer, de synes faktisk ikke, at jeg skulle have lavet en ordblindetest, fordi at de bare troede hellere, at jeg ville arbejde og ikke gad at tage det seriøst i skolen, selvom jeg faktisk virkelig kæmpede. Det er for ren slidtage, for at vedligeholde grad. Da jeg var 17 år gammel, der startede jeg på en efterskole i Jylland med linjefaget landbrug. Så det var noget, jeg virkelig så op til. Jeg har altid interesseret mig for landbrug, lige siden jeg var helt lille. Jeg bestod desværre ikke 9. klasses afgangseksamen, men heldigvis fandt det ud af, at jeg var stærkt ordblind og talblind. Så det har de hjulpet mig en del med. Der er ikke mere fedt i den. Det er fordi, vi skal lige skifte patronen. Inden de kom dagen, hvor jeg startede på landbrugsskolen, den uddannelse, jeg virkelig drømte om, men blot efter 3 måneders skoleophold, blev jeg nødt til at droppe ud på grund af min ordblindhed. Jeg tænker nogle gange over, hvis nu lærerne havde taget den ordblindtest på mig i folkeskolen, at det ville have kunne hjælpe mig bedre, så ville jeg kunne have bestået min 9. klasses afgangseksamen, og jeg ville have kunne få den uddannelse, jeg drømte om, nemlig landbrugsuddannelsen. Jamen, det ser sgu godt ud. Jeg startede derefter i entreprenørbranchen. Først som håndmand, indtil så mine kollegaer fandt ud af, at jeg faktisk havde lidt flere for det med maskiner. Jeg finder ud af, at entreprenørbranchen er lige mig. Og lige pludselig så er der bare bud efter mig, både i hverdag og weekender. Jeg synes, det var fedt det der med at blive ringet op, og folk faktisk gerne ville have fat i min arbejdskraft. Jeg havde sindssygt travlt, så jeg tænkte bare, hvorfor ikke starte min egen virksomhed? Jeg har altid knoklet sindssygt meget og sparet penge op. Så da jeg fik mit eget CVR-nummer, smed jeg 200.000 ind i virksomheden. Jeg satsede virkelig alt ved at gå selvstændig. Det var hele min fritid. Det var alt, der røg til virksomheden. Som entreprenør så laver jeg mange forskellige opgaver. Jeg har betonarbejde, kloakarbejde, belægninger, haver og meget mere. Jeg synes, det er sindssygt fedt at lave anlægsarbejde, på grund af, at der er meget finesse i det. Virksomheden vækster, og kunderne de strømmer ind, så jeg har været ude og investere lidt grej. Da jeg startede virksomheden, der købte jeg min 1-tons Takuchi-gravmaskine, som I ser her, som min første maskine. Men det er slet ikke nok. Jeg har en 2,5-tons minigraver, en TB325R fra Takuchi. Det her det er min 2,5-tons minigraver. Og den er jeg bare sindssygt glad for. Den er sindssygt meget lirere, og jeg har fået monteret rusetilt, Incon joystick, 200 ruder og en masse blitzlys. Jeg er sindssygt glad for den maskine. På trods af min ordblindhed er jeg sindssygt stolt over selv at kunne fakturere, bogføre og lave tilbud til mine kunder. Og resten står min revisor for. Min drøm er inden for 5 år, at jeg vil have 5 ansatte og noget mere grej. Min plan er at få en 15-tons gravmaskine med fører. Selvom jeg er ordblind, så er jeg sgu blevet til noget. Det handler bare om hårdt arbejde og gøre det, man virkelig drømmer om.